Da diagnosen Parkinson blev stillet for nogle år siden, var det et chok for Ralf og Petra. Men for Ralf var der ingen tvivl. Han ville også fremover leve så selvstændigt som muligt og nyde livet. En samtale med lederen af den lokale selvhjælpsgruppe om hans tiltagende søvnproblemer førte til løsningen. Parkinsons madrassen fra Thomas Hilfen. Den er ganske enkelt enestående. Det integrerede affjedringssystem gør hele forskellen. Madrassen reagerer på selv de mindste egenbevægelser og omdanner disse til mikrofine modbevægelser. Mikrostimulation får musklerne til at slappe af og støtter mobiliteten. Under en udførlig rådgivningssamtale med eksperterne fra Mylan Smith bliver Ralfs problemer og vigtige informationer vedrørende den nuværende seng klarlagt. Ralf og Petra føler, at de er kommet i gode hænder, og de bestiller straks en madras. Hermed er de også blevet overbevist af ansete organisationers anbefalinger. Allerede efter få nætter sover Ralf meget mere afslappet. Endelig kan han vende sig på egen hånd, sætte sig op og stå ud af sengen, uden at Petra bliver vækket. De er simpelthen så lykkelige begge to. Med Parkinsons madrassen Thevocalm har de genvundet en stor livskvalitet. Lyder det interessant? Så ring til os nu. Vi rådgiver dig gerne.